Så sidder jeg her med Amalie fra 3F-truppen. Amalie, hvad er dine forventninger til den her sæson? Mine forventninger til den her sæson, de er forholdsvis høje. Jeg føler, at vi er godt med allerede, og vi har fået en stor bred trup, og også udefra, der kommer mange dygtige spillere udefra, som der gør, at vi godt kunne komme op og spille i eventuelt en top 4. Jeg tror på, at vi kan komme op og spille mod nogle af de bedste, og også klare os rigtig godt. Og det synes jeg også, vi viser mod for eksempel Fortuna Hjørring, hvor vi kun taber 2-0, og også at vi går ind og spiller en rigtig god kamp mod Skovbakken, hvor vi faktisk er med stort set hele kampen. Også at vi faktisk fører næsten hele kampen. Og det tror jeg i hvert fald, det kan give os rigtig godt i sidste ende, at vi kan komme op og spille mod nogle af de bedste. Komme op og spille op mod dem. Nu er du førsteårs. Er det hårdt at komme op i en 3F-trup? Selvfølgelig, der er mere fysik heroppe, og det kræver også lidt mere, men alligevel så føler jeg også, at her i Kolding, at de er gode til at at de er gode til at forberede os for junior på 18, at jeg føler mig godt forberedt til at komme her op og spille 3F. Jeg føler ikke, at jeg er langt bagefter, men selvfølgelig så skal man være lidt mere stærk i kroppen, og det er også nogle hårde spillere, man spiller mod, men jeg synes, at man er godt forberedt. Så siger jeg mange tak og held og lykke.